far. Hun er busy lige nu, prøv lige senere. Bouncer kun for Lars. Hopperier, stønderier, vi kunne banke helt op til Mars. Og når skibet lander, bum, kan jeg se en skinne klart. Har du nogensinde prøvet at duffe til en star? Versace varme blandet med lidt citrus og Lars, yeah. Huden skinner, det er en secret formula. Hun er vild med mund, jeg flexer, man skulle tro, jeg var på sams. Vi snakker 47 minutter sessions every single day. Det er svært at holde sig kølig, når hun skriger som Del Rey, ay. Og hun spørger, om jeg vil mødes, når det er late. Hun ved godt, jeg altid vågen, man skulle tro, jeg var Q8, ay. Hvem er ham, den pretty, if I proud of shades? Han stråler selvtillid, som United's Antony, ay. Papa Comprie, everything good, everything good, bitch til Tim Westwood. Jeg er kun i min car, sms'er fra hans far. Hun er busy lige nu, prøv lige senere, bouncer kun for Lars. Hopperier, stønderier, vi kunne banke helt op til Mars. Og når skibet lander, bum, kan jeg se en skinne klart. Jeg er kun i min car, sms'er fra hans far. Hun er busy lige nu, prøv lige senere, bouncer kun for Lars. Hopperier, stønderier, vi kunne banke helt op til Mars. Og når skibet lander, bum, kan jeg se en skinne klart.